Ej, Mads, så er du bare mega sød at uploade igen. Ja, det er jeg da. Velkommen tilbage til en reaktionsvideo. Det er jo dejligt, det kan vi godt lide. Det elsker vi. Og i dag, der synes jeg, at vi skal se på en meget mere simpel ting. Fordi normalt så er det subjektivt med what the fuck moments in football og one in a millions moments. Og, og ved du hvad, i dag der skal vi bare se på insane free kick moments, som jeg er meget spændt på. Så jeg tænker ikke så meget at sige, smid like, hvis du er med der. Tryk subscribe, hvis I er nye. Og lad os bare komme ind til det. Som bare er enormt højt. Vi starter ud med Ronaldo, der bare... Altså, han er bare the GOAT. Han er bare the GOAT. Han er ikke meget længere. Ej, det er godt mål. Det var jo i... lige før man kan lære gamle dage nærmest, fordi det er vel et nærmest 10 år gammelt klip. Men det var jo tiden, hvor man ikke puttede en mand ned til at ligge ned her. Så det er jo lidt sjovt at se på nu. Det er også godt sparket. Det er vanvittigt godt sparket. Også fordi det er keeperens side. Så der skal alligevel en del til. Jeg skal selv snyde keeperen. Og det er VM det her, ikke? Det holdt det i hvert fald i live for Tyskland, men det endte jo alligevel i sidste ende med at choke mod Japan. Var det ikke Japan? Ja. Prøv lige vand. Er det her... er det her VM-18? Er det VM-18? Holy fuck, det er lang tid siden. Wow! Det er det jo, ja. Wow. Ja. Hvad skal jeg sige til det? Altså, hvad skal jeg sige til det? Hvad vil jeg skal sige til det? Prøv at se, altså, hvor irriterende er det ikke lige? Altså, hvad laver han? Hvad laver Rooney, mand? Rooney, mand, han tror, han er en ting. Det der, det er også vanvittigt. Men er det ikke noget med den snitter Gomez eller et eller andet, som gør det lidt bedre? Eller et eller andet, jeg ved det ikke. Stadig vanvittigt mål. Men... De joker stadig. Hvad har vi her? Åh, oh, så det er faktisk kun mål, vi kommer til at se. Oh, Ramsdale. Det er svindvittigt, så ligger han bare lige der på stregen. Men god redning, god redning. Åh, jeg savner Ramsdale. Eller nu spiller jeg lige mod PSV, men altså, stadig. Og Messi med det lange coronagarn, har jeg næsten lyst til at kalde det. Det er også vildt, men det er jo netop derfor, det er jo netop derfor, du ikke har spillet stående derinde. Fordi så kan det der bare ske. Ja. Okay, okay. Ja, fair. Det er godt set, det er godt set. Jeg føler legit, når jeg ser sådan ældre clips, og det er bare sådan 10 år tilbage, 5 år tilbage. Fodbold er vitterligt bare ikke det samme længere. Det er blevet så et sygt systemspil nu. Jeg føler, det var lidt mere frit her, der tilbage. Redder han den? Åh, det gjorde han! Når bare kvaliteten var sygt trash, så jeg var sådan lidt, hvad fanden foregår der? Men det er jo en vanvittig redning. Det er sgu i orden. Så er der danske kommentator på lige pludselig big up. Men det er kølig sparket. Det er kølig sparket. Åh, oh, den helt dyre. Den helt dyre, den her med Ronaldo. Ja. Ja. Det er sgu flot. Det er sgu flot. Det kan noget. Messi! Det er ikke også noget med... Altså sådan alle point tæller selvfølgelig lige sådan, men vandt de også kun liga med sådan 2 point eller eller andet. Så det var faktisk ret sådan vitalt mål. I don't know, jeg kan ikke huske det. Jeg ser ikke lige one, altså. Hvad mener jeg? En god redning af Ochoa. Altså, er han stadig sådan en ting? Spiller han stadig? Når han virkelig med til næste VM igen? Fordi så er det godt nok crazy. Man har været relevant til 4 VM, så. Okay, det er simpelthen... Okay. Det er simpelthen keeperen, der lige vælger at sige... Den tager. Der var sgu også på tide, hvor en keeper for en eller anden klub, der har altid sparket straffe for dem. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Skyder han ikke også under muren, Xabi Alonso? Selvfølgelig gør han det. Selvfølgelig gør han det. Oh, det er et gammelt klip der. Wow. Men fair. Oh, det er et indirekte frispark, hvis man skal se et moment fra. Hold det først.
Og wow! Men skulle han ikke være på stregen, eller hvad? Fordi han er jo ikke på stregen. Eller nej, det skal de jo så ikke, åbenbart. Sådan før. Beschøne! Nej, på Banabeo, det er også crazy. Det er wild. Det er wild, at han gør det. Det fatter jeg ikke. Hvad før? Det er sgu i orden. Men så meget tænker, hvad sker der? Hvad sker der? Det tænker jeg da også som Ronaldo, når jeg ser så et frispark der. Hold da kæft. Nummer 9. Havde han det i en sæson eller hvad for real? Så er de heller ikke nogen sponsors. What the fuck? Ballose, mand. Åh, okay. Åh, oh, wow. Det valgte Buffon lige at ødelægge. Altså, sikke en lyseslukker. Men det skulle godt taget. Det er godt taget. Det der mål kommer jeg aldrig til at sådan kunne forklare. Altså sådan, det ser bare alt for wild ud til mig. Altså, at keeperen lige rammer med hånden, det gør det en smule bedre selvfølgelig. Men stadig et lækker mål. Stadig lækker mål. Jeg tror dog desværre, vi fik en uafgjort for den her kamp. Jamen, eller var det her, der hvor Auba fik rødt? Det kan jeg ikke huske. Nej, det var en senere sæson. Men jeg kan godt tage Andrea. Det er så vildt, at han ikke spiller fodbold lige nu. Altså, hvad sker der for det? Det er igen også en vanvittig redning. Det er fuldstændig sindssygt, ja. Er det... Nå, det var... Okay, det var Rodriguez. Okay. Vanvittigt taget. Payet i West Ham, damn. Det er alligevel også nogle minder, man får der. Scorer han lige på den der, eller hvad? Wow, this guy. Ja, den der, det er også helt crazy. Det er også helt crazy, at den går ind. Der er faktisk mange syge frispark, når man lige ser sådan en video her. Hold da kæft. Ja, det her er PSG-kampen. Ja, der er det kraftedeme. Ja, jeg er god til at se sådan der. Det kan noget. Men jeg godt målet Neymar der. Jeg valgte jo bare lige at blive prime Neymar i den periode. Eller han skulle lige præcis ude. Det skulle i orden. Neymar igen. Det er lige da, der kommer til PSG der. Eller han har i hvert fald bare lige været der et år eller sådan noget. Det var gode tider. Gode tider med Neymar den. Var det ikke den der, der vandt Puskas? Eller hvad? Den var i hvert fald nomineret, er jeg ret sikker på. Men det er også vanvittigt, hvordan man rammer den sådan der. Jeg ved ikke, om der er noget vind eller et eller andet, men bare rammer den fuldstændig sindssygt. Jeg aner det ikke. Og så er der Neymar igen. Jeg tror, det var hans første sæson. Og det er jo så også fuldstændig vanvittigt, at så sparker sådan en bold derinde. Helt crazy. Jeg ved ikke, hvem der skyder derudfra. Altså sådan, nu om dagen. Det er der ingen, der gør. Så. Vanvittigt mål. Og den helt klassiske. Den her. Jeg tror, jeg har set den 300 gange. Altså også bare... Alle de videoer, jeg så, da jeg var mindre med fodbold, den her, den var der hver fucking gang, dude. Altså, han er grunden til, at jeg kender til sådan noget ydersidehug, er det jo på en eller anden måde, agtigt, ikke? Altså sådan, hvor man får den skruet på den her måde. How? Wow. Men jeg er færd. Bare ved at Payet igen, simpelthen. Og det er på Trafford, ja. Ja. Han gør bare lige, hvad der passer ham. Det var så EFA-Cup'en der, men ikke Premier League. Men stadig. Det tæller. Alt tæller. Messi. Det var en redning. Så god var redning. Altså, det var det. Men der var bare ikke så meget fart på, så er jeg mere sådan, Schöne igen med. Okay, han skyder simpelthen også derudfra. Det er også et vanvittigt mål af Schöne. What the crap. Holy damn. Ja, fair. Ved du hvad? Jeg fortryder mange ting i livet. Men en ting, jeg ikke fortryder, det er, at vi fik set den her video. Der var faktisk enormt mange gode frispark. Også nogle frispark, jeg havde glemt lidt om. Blandt andet Schöne her til sidst. Også bare hans mål faktisk på Real, altså sådan, eller på Bernabeu. Jeg havde ikke glemt, at den kamp ligesom eksisterede, Ajax mod Real. Men det var...
Det var gode tider, og det er det der trods alt også i morgen forhåbentlig, hvor der kommer en ny video, så jeg håber selvfølgelig, at vi er oppe ind der. Hvis du nyder den video, smid et like, tryk subscribe. Ses vi selvfølgelig bare i næste video. Peace!